Ja, jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan jeg synes, I skal gå til opgaven med hensyn til alle de her Khan exercises, jeg har givet jer. Først skal I gå ind på Blackboard, finde course documents og ugesedler, og så den her week 9, hvor alle øvelserne er givet i. Den har jeg hentet ned og åbnet herover. Så er der så givet en hel liste af exercises heroppe, og de fleste har været inde og se, jamen hvad er det der, hvordan løser vi de forskellige og arbejder med dem. Men lige prøve at vise, hvad det er, man egentlig kan gøre med systemet. Jeg prøver lige at tage en eller anden tilfældig opgave. Vi kan tage de her exponents 1. Og så her midt på skærmen kan vi se den opgave, der bliver givet. I vil sikkert se noget, der ser ud på den her måde. Hvis I har en tegneplade eller andet, så kan I koble den til her, så kan man få lov til at lave mellemregninger hernede og lignende. Og så vil jeg egentlig bare vise, hvordan man løser en opgave og får point for den. Den her, der bliver vi bedt om at opløfte minus 1 i en eller anden potens, og så skal vi bestemme værdien. Nu er det sådan, at minus 1, hvis man opløfter den i 2, så er det det samme som 1. Og når du opløfter 1 til en vilkårlig potens, så bliver det ved med at være 1. Altså 1 opløftet i x er det samme som 1. Og så er det en med den her opgave, at man kan skrive minus 1 opløftet i 508. Det er det samme som minus 1 opløftet i 2, og så gange, eller opløftet i 2 gange, så har vi så 254, må det være. Ja. Med det her kan vi skrive om, fordi vi kender nogle potensregneregler, sådan at det bliver minus 1 gange 2, og så alt det her skal opløftes i 254. Fint nok. Men den inderste del, det kan vi regne ud. Det har værdien 1, og så mangler vi bare at opløfte den i 254, og det er stadigvæk 1. Sådan der. Og så viser den, at vi har fået 3 blade for den, det vil sige, at vi har svaret helt rigtigt på den, uden at få hjælp til den. Hvis vi havde været i tvivl om, hvad vi skulle gøre med opgaven, så er der flere muligheder. Enten kunne man vælge at se en video hernede med, hvordan man kan løse den. Og den måde, jeg foretrækker at gøre det på, det er knappen herover, der hedder Show Solution. Inden I har svaret, vil den hedde Show Hint. Men klikker man på den, så kommer der hints op til, hvordan man kan løse opgaven. Og så er der sådan et hint her med, at minus 1 opløftet til en lige, opløftet i et lige tal, er det samme som, og så et spørgsmålstegn. Lidt fordi man håber på, at man kan huske det. Og så står der her, at hvad der er svaret er, at tager du minus 1 opløfter til alle lige tal, så vil resultatet blive 1. Og det er så det, vi har indført herover. Så her tager vi næste spørgsmål. Så har vi et eller andet stort grimt tal her, der bliver opløftet i 0. Og så er spørgsmålet, hvad sker der her? Hvis jeg ikke helt ved, hvad der sker, så kan jeg igen gå over på den her, jeg vil gerne have et hint, et like og hint. Og så er det sådan, at alt, hvad du opløfter i 0, det har den samme værdi. Så hvis jeg har, vi tager lige den her tegneplade frem igen, hvis jeg har værdien 1, ups, vil den ikke tegne. Det må jeg ikke lige få lov til her, åbenbart. Men hvis jeg har værdien 1, jeg opløfter i 0, så giver det det samme som minus 100, eller minus 430 opløftet i 0, og ligesom 700 opløftet i 0. Det vil altid give det samme. Og nå, der en kom så frem her, de ting, jeg havde tegnet. Så alt, hvad jeg opløfter i den 0. orden, eller potens, det vil altid have værdien 1, så den kan jeg også skrive ind over. Og så fordi jeg har brugt alle hints, så får jeg kun et enkelt blad for den, og det er sådan lidt.
Jo. Men når jeg får en forklaring på det her, så har jeg lettere ved at svare rigtigt på de kommende opgaver, og så kan jeg hurtigere komme eller få løst nok rigtigt til, at jeg består opgaven. En anden ting, man kan lægge mærke til, I kan se, hvor langt I er nået med opgaven herover. Den her stjerne skal være fyldt helt ud, inden I er færdige med opgaven. Og så har vi den her. Det er at sige med den første opgave, jeg fik. Det er minus 1 opløftet i et lige tal. Det fik vi at vide før, det var lige med 1. Og så kan vi ellers bare køre på. Så har vi det her. Det er minus 1 opløftet i et ulige tal. Men det kan vi jo skrive om, sådan at vi har minus 1 i 557. Det er det samme som minus 1 ganget med minus 1 opløftet i 556. Men det her tal, det ved vi, det er det samme som 1. Og så har vi minus 1 gange 1, så svaret herover må være minus 1. Det kan vi lige se efter, om det er rigtigt. Godt. Og det er så baseret på, at man kan huske det her udenad for at få det her svar. Så har vi en anden opgave. Minus 10 opløftet i tredje. Det er det samme som minus 10 gange minus 10 gange minus 10. Og for at være helt sikker på, at man har styr på det, så kan man jo sætte alle de her parenteser. Men vi har et ulige antal minuser, så resultatet det må være noget med minus. Og så har vi 10 gange 10 gange 10. 10, det er 100, og det er 1000. Sådan her. Den her, det er et eksempel på noget, vi har set før. Et eller andet tal opløftet i 0. Det er altid 1. Og 7 i tredje. Der skal jeg lige bruge lidt mellemregning. 7 gange 7 gange 7. Det er det samme som 49 gange 7. 9 gange 7, det er 3, 6, 28, 34. 334, eller 343. Og den her, minus 3 gange minus 3. Så det bliver to minuser, der er gange sammen, så resultatet bliver plus, og så har vi 3 og 3. Så det må være 9. Og så er jeg sådan nogenlunde igennem. Jeg er ikke helt færdig nu, fordi jeg svarede forkert på en enkelt opgave. Hvis jeg havde svaret rigtigt på den også, og fået tre blade her, så var den gået fuldt op. Men vi kan lige tage den det sidste stykke. 4 opløftet i 2, det er 16. Og hvis I lægger mærke herover, så vil den sandsynligvis blive fyldt helt ud lige om lidt. 2 i 5, det er 2 gange 2. Det her, det er 4. Det er også 4, og det er bare 2. De to gange sammen, det er 16 gange 2, og det er så 32. Og så kan jeg se den noget hele vejen igennem her. Godt. Så har I nogenlunde set, hvordan det her virker. Jeg prøver lige at også lave lidt med en af de andre exercises. Det skal siges, I skal ikke igennem alle de exercises, der er listet herover, kun dem, der er direkte links til. Jeg kan lige prøve at tage nogle få opgaver her med fra trigonometri 2-delen. I den her opgave, der får vi givet en eller anden trekant. Vi ved, at hypotenusen, den her er 58, eller kvadratroden 58 lang. Og så skal vi så bestemme længden af den her side mellem A og C. Til det formål får vi oplyst, hvad sinus, cosinus og tangens til den vinkel, der ligger herop er. Og for at vi kan sige noget omkring forholdet mellem en hypotenuse og den hostliggende side, så skal jeg bruge cosinus. Fordi cosinus til en vinkel, det er det samme som længden af den hostliggende side, delen med hypotenusen, sådan her. Og det er den hostliggende, der ligger herover. Så hvis vi nu siger, at x det er den hostliggende, hypotenusen, det var den her kvadratrod 58. Det skal så være lige med cosinus af den vinkel, der ligger herover.
den måde, de angiver vinkler på, det er et punkt, B, A, C, og vinklen det er så omkring det punkt, der ligger i midten. Altså hvis du forestiller dig, at du går fra punktet B til A til C, så den vinkel, der er mellem de to ben. Så skal vi ned og finde cosinus på den her plads. Det er så noget med 7 gange kvadratrod 58 delt med 58. Og når jeg så skal isolere det her, så tager jeg den her kvadratrod 58 gange igennem med på begge sider. Så kommer den til at stå herop. Så får jeg x lige med 7 gange kvadratrod 58 gange kvadratrod 58, og det hele skal så deles med 58. Når jeg ganger de her to sammen, så får jeg 58, og det kan jeg så gå ud med de 58, der står hernede. Så resultatet er 7. Godt. Og sådan kan man så fortsætte med exercises herinde. Det tager noget tid, men jeg håber, I får rigtig meget ud af det.